Dygtig, hvor er du god. Hvor er du sej. Prøv igen. Prøv igen. Prøv igen. Dygtig, sej. Dygtig, sej. Hvor er du sej. Dygtig. Dygtig. Hvor er du af nu? Se derinde der. Prøv igen. Se det, prøv igen. Dygtig. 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 Ja, dygtig. Hvor er du god. Prøv igen. Dygtig. Dygtig. Sej. Prøv igen. Prøv igen. Prøv igen. Dygtig. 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 Prøv igen. Prøv igen. Prøv igen. Prøv igen. Dygtig. Prøv igen. Dygtig. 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 Ja. Dygtig. Hvor er du god. Dygtig. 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 Ja. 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 Dygtig.